Den amerikanske revolution. Efter kolonikrigen mellem Frankrig og England i 1755 til 1763 var hele den østlige del af Nordamerika engelsk. Der var i alt 13 kolonier på østkysten. I 1760'erne begyndte lederne i kolonierne at protestere mod de engelske forsøg på at hæve skatterne. Englænderne kunne ikke lide kolonisternes sag, og dette førte til et væbnet oprør. Dette oprør kom til at handle meget om retten til selvbestemmelse. Under krigen erklærede staten samlet, at de havde ret til at være uafhængige af England. Efter 8 års krig vandt kolonisterne, og de begyndte at arbejde med den forfatning, som skulle samle de 13 kolonier i Amerikas forenede stater. Den amerikanske revolution førte til de amerikanske koloniers løsrivelse fra Storbritannien og oprettelsen af USA som føderal republik. Vi anser følgende sandheder for indlysende. At alle mennesker er skabt lige, at deres skaber har givet dem visse umistelige rettigheder, at blandt disse er liv, frihed og stræben efter lykke. At for at sikre disse rettigheder er regeringsmagt indrettet blandt mennesker, som får deres rette magt med de styredes samtykke, at når som helst nogen regering ødelægger disse formål, er det folkets ret at ændre eller afskaffe dette styre og at indsætte et nyt og grundlægge det på sådanne principper og ordne dets magt i sådan form, som det antager mest sandsynligt vil hedføre sikkerhed og lykke. I september 1774 samledes for første gang repræsentanter for 12 af de 13 nordamerikanske kolonier. Denne såkaldte kongres trådte sammen for anden gang i 1776, og her blev der vedtaget at erklære sin løsrivelse fra England. Den amerikanske uafhængighedserklæring er bemærkelsesværdig, fordi den bygger på idéerne om individets medfødte og naturgivne rettigheder. Idéerne til denne erklæring blev hentet fra de franske oplysningstænkere, blandt andet Rousseau. Den engelske naturretsfilosof John Locke havde også en stor indflydelse på idéerne. Uafhængighedserklæringen blev startskuddet til krigen mellem kolonierne og Storbritannien. Der var dog ikke alle, der var vilde med ideen om en uafhængighedserklæring. Disse folk blev kaldt loyalister, og de var imod bruddet med Storbritannien og kæmpede derfor sammen med briterne. De 13 kolonier blev dermed til Amerikas forenede stater, hvis forfatning i 1788 blev godtaget af de tidligere kolonier. Forfatningen blev på adskillige måder nyskabende. USA blev en republik, der opstod et politisk system samt magtdeling. Derudover blev USA også en forbundsstat. Med forfatningen ønskede man at skabe en masse gode vilkår for hver enkelt borger i USA. Det kommer til udtryk i følgende citat. Vi folket i de forenede stater fastsætter og grundlægger denne forfatning for Amerikas forenede stater med det formål at danne en mere fuldkommen union, grundlægge retfærdighed, sikre indre ro, sørge for fælles forsvar, fremme det almene vel og sikre os og vore efterkommere frihedens velsignelser. Den amerikanske uafhængighedserklæring gjorde, at Amerika løsrev sig fra det britiske imperium. Forfatningen og erklæringen samlede interessen for de rettigheder, alle mænd er født med. I dag regnes rettighederne, der nævnes i uafhængighedserklæringen, for nogle af de vigtigste grundsten USA er bygget på.